En dag med mig, Newton. Jeg starter med at gøre ham klar, og jeg tager min vesten med ved siden af, så han kan snuse på vej derhen. Ja. Og så sidder vi i bussen på vej op til forretningen. Så er vi inde i forretningen, og han snuser lidt på gulvet. Det må han ikke, men det gør han. Så jeg prøver lige at få hans opmærksomhed, stoppe ham, og han prøver stadig at snuse. Det er ikke så godt. Og her, der er han jo så god til at sidde stille, men han har altså fået øje på nogle krydderier nede på gulvet. Og han er ikke tilfreds. Newton gør en enkelt gang af dem der, og han bliver ved med at snuse til ting. Her, der viser jeg lige, hvordan han går ved siden af mig. Han går faktisk super fint, og han har holdt op med at snuse til alle tingene. Der kommer så også lige en anden. Det sker jo. Og han sætter sig, mens jeg kigger på tingene. Det skal nemlig være en del af hans offentlighedsprøve, at han skal sætte sig, mens jeg kigger på tingene. Og så er ham den anden mand gået, og vi går lidt, og I kan se Newton, han tjekker ind til mig, om jeg er okay. Her der står vi så faktisk helt alene. Vi står ved nogle chips og nogle øl, hvor jeg bare beder ham om at lave lidt arbejde, som at alarmere til mig. Så han starter med at dutte mig, og det gør han sådan der. Og det gør han igen. Og så sætter han sig på plads, fordi han vil bare gerne blive ved med at tilbyde noget. Og så ligger han så ned for ligesom lige at finde ud af, hvad det er, han bliver bedt om. Og så også for at give mig lidt plads. Så lige om lidt, så ligger han så ned. Men det tager lidt tid, fordi han tænker altså også lige alle tingene igennem. Og der går en masse mennesker rundt, men jeg bliver bare stående. Og han bliver ved med at tænke, hvad er det dog, jeg skal tilbyde? Nå, men han ligger så ned, og det giver mig også lidt plads, og så kigger han op og holder øje med, om jeg er okay. Og så kom der en, han blev lidt forskrækket af hende, så derfor så hopper han op. Da hun kommer, så beder jeg ham om at hoppe op, ved at give tegn ved at holde begge hænder på hovedet. Det er nemlig sådan, jeg har lært ham at hoppe op, fordi det sker ofte, hvis jeg er ved at få et angstanfald eller sådan noget. Og så tror jeg, at vi skal gå, men finder ud af, det skal vi ikke. Og han hopper op igen, jeg kan bare se, hvor glad hans hale er. Han elsker at arbejde. Så ned igen. Og så beder jeg ham lige om at komme derover, så jeg måske bedre kunne se fra den vinkel. Men han er altså bare virkelig glad, og han elsker at få lov til at hoppe op og lave den her opgave. Og så står vi lidt der, fordi jeg faktisk sådan desorienterer en smule. Og så tænker jeg, vi kan da også lige prøve at lave noget DPT, altså Deep Pressure Therapy, som er vægt på steder på din krop. Og der ligger han så ned, og han får godbidder. Jeg beder ham om at lægge sit hoved ned. Han er lidt i tvivl om, hvad han skal. Og så prøver jeg at lægge ham fra den anden side. Det vil han i hvert fald ikke. Så jeg prøver sådan igen, og se om han vil lægge sig ned. Men han vil gerne lægge sig ned fra den der side. Og så beder jeg mig om at lægge hovedet ned. Det gør han hurtigt. Op igen. Hovedet ned. Og så går der lige 2 sekunder, og så kommer det op igen. Og her der tager han faktisk sin snor og giver den til mig. Han synes nemlig, at han er meget dygtig. Og han synes, det der er lidt kedeligt. Det skal han ikke have. Og så siger jeg tak. Og så slikker han mig i hovedet, hvilket også hjælper mig med at komme tilbage. Efter jeg har haft det dårligt og desorienteret. Og det ved han godt. Så det er egentlig bare det, han gør lige der. Og så jeg nusser ham, det er ligesom hans belønning. Så beder jeg ham om at hoppe op. Han får lige en belønning. Så går vi ind i Fakta, der købte vi kun gulerødder. Og jeg filmede ikke mere, end da vi gik ind i butikken. Så ja, så venter vi på bussen på vej hjem. Han faldt i søvn på vej hjem. Vi har været væk længe. Og så får han lige noget tyk i. Og det synes han bare er virkelig lækkert. Og der er vådfoder i, og den han tog er en kohov, eller klov. Og så var det bare for at vise, at han spiser selve kloven, og faktisk ikke rigtig meget vådfodret. Det gider han ikke rigtigt. Han synes, kloven er bedre end vådfodret.